Jeg starter med at lave en række luftmasker. Når jeg har lavet det antal masker, jeg gerne vil have, vender jeg og hækler fast maske tilbage. Jeg starter ved at stikke ned i maske nummer 2. Når jeg har hæklet fastmasker hele vejen hen, vender jeg en almindelig luftmaske. Så har jeg min almindelige maske her og luftmaskerne hernede for neden. I stedet for at stikke ind fra siden i dem begge to, stikker jeg kun ind i den ene og ned i luftmasken nedenunder. På den måde får jeg fat i rækken nedenunder. Dette gøres hele vejen hen med ganske almindelige fastmasker. Kun den ene lykke for oven, og den er lykkerne, jeg ikke har brugt i luftmasken for neden. Det er lidt svært at se helt præcis her i starten. Når jeg er nået til vejs ende, vender jeg med en luftmaske. Den er blevet lidt tykkere hernede nu. Stikker ned i den ene lykke, i stedet for dem begge to, stikker jeg kun ned den ene. Og ned i lykken er ikke brugt før på den anden række. Og laver en fastmaske. Det gør jeg igen hele vejen hen. På den måde får jeg den tykke dobbelt effekt. Så jeg sørger altid for, at der er en lykke fra den ene side, fra den ene række, jeg stikker ned i, og ned den lykke, jeg ikke har brugt på den anden række. Og det er hele tiden ganske almindelige fastmasker. Jeg vender igen med en luftmask. Og igen, i stedet for at stikke ind fra siden, stikker jeg ned i den ene lykke. Og lykken, der ikke blev brugt, nedenunder. Nogle gange er det nemmere at se, hvad jeg lægger den ligesom på højkant. Men du kan se, at det bliver tykkere og tykkere. Den i enden er altid svær at fange. Nu ved jeg, som jeg har et hul. Det er at se, den ene række og den række op over. Vender igen med en luftmaske. Stikker ned den ene lykke. Og ned den, der ikke blev brugt på den anden række. Nu er det mere tydeligt, hvad er for en, jeg ikke har brugt. Og igen, ganske almindelige fastmasker. Det fortsætter med hele vejen her. Nu er den nemmere, når den ligger lige frem, så kan du se den lige så tydeligt.
På den måde får den lidt tyk effekt. Vender med en luftmaske og fortsætter med et ganske almindeligt fastmasker i den ene lykke og i den ubrugte lykke nedenunder. Så hele tiden har jeg en lykke i rækken nedenunder og en i den række, jeg lige har hæklet. Så hele tiden også for at få den sidste, hvor du har lavet luftmask med. Ellers så bliver den mindre. Jeg skal lige trække det en gang, men det har det med at trække sig sammen. Og en luftmaske. Når jeg så vil lukke arbejdet af, så for man ikke kan se, at den ene den hele tiden vil have sådan en lænke, så stikker jeg ind i begge lykker. Og ned den nedenunder, så jeg faktisk kan fat i 3. De 2 øverste, som man normalt vil gøre, og den nedenunder. Jeg vipper lidt, så I kan se. Den måde bliver den lukket af, så den har en ganske almindelig enkeltkant, ligesom du ellers ville have for dit hækletøj, så den er en lille smule tyndere heroppe, end den starter med at være hernede for neden. Men det er kun på den aller sidste række. Og så lukker jeg af, ligesom man vil gøre ellers.